Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave min night routine-agtige. Først skal jeg lige lave mit hår, så ja. Jeg har fået min hårbørste, den er rigtig god til mit hår, så ja, jeg børster lige mit hår og laver det ordentligt. Så jeg har lige børstet mit hår. Så skal jeg lige binde en hestehale med min elastik. Så jeg har lige lavet mit hår. Mit hår er altså lidt kort, så ja. Det er en rigtig høj hestehale. Ja, og nu tænker jeg på mine tænder, og så skal jeg tage nattøj på. Det her er min tandpaste. Ja, jeg tager lige på nemlig. Og jeg skal selvfølgelig gøre min tandpaste fod. Kommer nogle Jeg har lige børstet tænder. Det er rimelig. Jeg skal lige vise min tøj og skal sove. Så jeg tager de her shorts på. Og så tager jeg den her t-shirt på. Jeg synes, den er rigtig dejlig. Så jeg tager det lige på. Jeg har lige taget min nattøj på. Ja, det her er mine shorts her. Ja, det er shorts. Så har jeg den her t-shirt. Ja, men nu skal jeg egentlig sove. Ja, så godnat. Vi ses.